Hallo alle sammen, og velkommen til en lille tutorial, hvor jeg viser, hvordan man downloader Optifine. Så, det I gør, det er, at I søger på Optifine, så tager I den, der hedder Optifine, og så vælger I den, der hedder Downloads, ellers I trykker på Optifine, så tager I den, der hedder Downloads, og så tager I den til 1,8,8. Det er i hvert fald den, jeg spiller med, og hvis I også gør det, så klikker I på den. Så skal I trykke forlad siden. Så skal I trykke på pilen tilbage. Trykker I på den igen. Så skal vi lige vente, og så trykker I den, der hedder Download Optifine. Se, nu ved jeg så ikke helt, hvad der er med min computer, men trykker I den, der hedder Gem. Det skal vi lige vente. Jeg har aldrig Optifine, så. Og så trykker I åben mappen. Og så trykker I... Ja, det ved jeg. Og så trykker I på den, der hedder Install. Og så trykker I OK. Og så skal vi lige have lukket det. Det der. Og så åbner I jeres Minecraft. Da. Come on. Kom nu, computer, jeg ved. Så åbner jeres Minecraft her. Og så står der Optifine. Og så står der det der. Og så har I Optifine. Så. Det var det. Tak fordi I så med.